Vivian, og jeg spiller Selma i Lærkevej til døden og skiller. Selma, hun er jo forvandlet så meget. Hun er blevet vejens lille, rebelske unge, og i dag så har vi lige lavet en scene, hvor Selma, hun betror sig en af sine rigtig store hemmeligheder til Torben. Tror, man kan flyve. Går på vandet. Men det er grove løjer og baller vinduer. Jeg bliver nødt til at tage en alvorlig snak med Kim og Astrid. Jeg vidste, jeg ikke skulle have sagt det til dem, jeg tror, jeg sprækker tosset. Nej, men du er teenager, Selma. I er jo sådan lidt kukulukulået, ikke? Husk at følge vores optagelser her på Facebook. Vi ses.